Hej til YouTube. Velkommen til en ny video. Dengang så skal vi reagere til Insidious, tror jeg nok, det bliver kaldt The Red Door Final Trailer. Så der er ikke sådan til, at den her film den udkommer. Der er måske cirka en måned til, tror jeg. Det er ikke juli, den udkommer. Jo, sådan cirka en måned til, at film udkommer. I hvert fald, når jeg optager det her video her. I hvert fald, jeg tror, når den udkommer, så er den vist lidt mindre end en måned. Jeg tænker i hvert fald lige at få den her med her, fordi jeg tænker, det. Altså, jeg kunne godt lide den sidste trailer, og jeg tænker i hvert fald, at jeg vil også lige give denne her en chance. Jeg har ikke lige fået sat mig til at se nogle af de tidligere film endnu. Men det kan godt være, at jeg forhåbentlig får tid til det. Ja, og så er det også den første video efter, at jeg har været på festival, så det er også meget interessant. Så jeg prøver at se, om jeg kan få lidt video optaget, inden jeg tager afsted, så jeg har lidt sådan forberedelse til at uploade og så videre, så jeg ikke behøver at skal til at tænke på det bagefter og være stresset med det. Ja. Jeg tror måske, jeg har det for den, eller får det nævnt, at der ikke kom nogle videoer sidste uge, fordi jeg var på festival og så videre, jeg skulle forberede en masse ting, som jeg havde håbet lidt på, måske at uploade en enkelt video, i hvert fald specielt en gaming video, men det fik jeg ikke gjort, så det er lidt derfor. Men selvfølgelig optager det her sådan inden festivalen begyndte, altså Copenhagen, som jeg skal til. Så ja, jeg tror det var nærmest for det her omkring det i hvert fald, så ved I så det, hvis jeg ikke lige, jeg tror jeg får det nævnt, når jeg har lagt den videoen inden jeg tager på festivalet, sådan op og skriver hey. Men så ved I det, i tilfælde I ikke har set de opslag på mine sociale medier. Så, men i hvert fald, det virker til at være, med den her film her, det virker til at være en spændende historie i hvert fald, så jeg er i hvert fald meget ivrig i at se, hvad der ellers vi får set her, selvom den er ikke så lang som den forrige trailer, men det går nok. Så jeg tænker mig, at vi bare går direkte til sagen, og så ser vi, hvordan det går. Forhåbentlig får vi lidt mere at vide, lidt smule mere omkring historien her, så let's go. Sidste film i. Nu må det være så. Oh shit. Our family has been through a lot together. You told me that when I was 10. I was in a coma, but I don't remember being sick. We're ready to forget. Ever since then, I see crazy stuff in my dreams. Those are not dreams. It's happening again. Something is following us. I'm going to need you to remain still. Hello? The further you travel, the riskier the journey becomes. Okay. Det er svært at begynde. Okay, så det er en slutning, jeg ved ikke. Sådan her. Om det virker til, at det sommer skal være slutningen på. Jeg ved ikke, om det er slutningen på filmserien, eller om det er slutningen på den her families historie. I don't know. Det er i hvert fald en conclusion til et eller andet i hvert fald. Så det bliver i hvert fald spændende at se, om det så er filmen generelt, det siger, okay, nu har vi lavet, jeg ved ikke hvor mange, vi har lavet sådan 5-6 stykker, og tænker, nu er det nok. Nu kan vi ikke finde på mere. Jamen det er bare for familien, for jeg tror til vidt, jeg har hørt, at det er familien, der er med i den her film, det er jo vist kun med i etteren, og så resten er sådan andre historier. Så det mener jeg i hvert fald, min ven Stefan har fortalt mig i hvert fald, så okay, det er slut. Så det skal jo nok være meget intens i hvert fald. Ikke til også kommer til at være virkelig, virkelig creepy, så det skal nok være meget, meget spændende det her. Nu er der jo heldigvis ikke så lang tid til den udkommer, så der er i hvert fald lidt at se til her i hvert fald.
Og så spændende at se, for de virker som om, de virkelig går all in, i hvert fald med dæmoner og væsner, som der kommer efter den her familie, undskyld, kommer efter den familie, så der er i hvert fald lidt at se frem til i hvert fald, det er i hvert fald, det lover i hvert fald meget godt i hvert fald, men jeg tror, hvis det er rigtigt, jeg har så meget andet at sige, for jeg tror også, jeg har sagt meget i den sidste, hvad kan man sige, sidste reaktionsvideo, jeg gjorde på den her film her, altså den sidste trailer, så ja, jeg tror bare, jeg vil slutte af for denne gang, så jeg vil i hvert fald sige tak, fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv gerne like, kom til at skrive ned, hvad I synes om videoen, kom til at skrive ned, hvad I synes om den fejlige trailer, om lige noget, I regner med, at skal ind og se, altså glæder jeg til at se den, regner med, at skal ind og se den, eller venter lidt på, at der måske kommer anmeldelser på filmen, eller sådan, eller hvad YouTuber måske siger omkring filmen, eller et eller andet. I hvert fald, eller hvad folk måske synes om filmen, sådan generelt. I hvert fald, fortæl mig gerne jeres mening ned i kommentarfeltet. Jeg vil meget gerne høre om det. Og så, hvis du kunne lide, hvad du så, og godt kunne tænke dig at se flere videoer fra mig, så tryk på den røde subscribe-knap. Og hvis du har tid og lyst, så kan du også prøve at tjekke mine andre videoer på min YouTube-kanal. Det vil jeg i hvert fald sætte meget stor pris på. Men ellers, så kan du vist ikke så meget end at sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, vi ses igen i min næste video. Så hej hej.